Ja, nu er vi kommet herover til Ristinge med nogle svenskere, og det er jo nogle mærkelige mennesker. De er kunstige, er det ikke det, man siger? Men vi skal prøve surstrømning nu, og Per han glæder sig som en lille dreng på 6 år, der har vundet alt i tombolaen. Per, værsgo. Tak. Ställ dig på knä, hjärtat. Ställ dig på knä. Ställ dig på knæk. Precis. Men gud vad dålig den här var. Vad fan? Du kanske har något fel håll? Nu. Kommer det? Jeg kan ikke lugte det endnu. Nej, det doftar ingenting. Känner ni något? Nej, det er vemmeligt det der. Jeg kan lugte det der. Jeg sidder jo i modvind her, så jeg kan ikke lugte noget. Ikke endnu i hvert fald. Fy foran. Ej. Åh. Jag känner ingenting. Er det bra, Per? Det går fint. Ja, det går fint. De er ikke normale, de svenskere der. De er ikke normale. De er, hvad man siger på svensk, konstiga. Men vi får surstrømming i aften. Rigtig surstrømming på svensk. Ikke alle de der YouTube-videoer, hvor de tager en hel fisk og kaster op i stridestrømme. Ja. Lad os nu se. Ja. Puha. Får du åbne den? Ja. Det är en liten bit kvar. Jeg er glad for modvinden. Ej, nu er den åben. Nej. For satan. Ej, nej. Ej. Nej, inte heller ut. Nej, just det. Nej, så. Ej. Titta. Nej, mums. Ej. Ställ dig på knä så kanske du når ner bättre. Ej. Ej, du rammer. Ej, nej, for satan, det er oppe i tøjet. Nej. Ej. Ui. Ej, jeg fik det i øjet. Ej. Ej, for satan. Ej, Per, det gjorde du med vilje. Jeg slukker nu.